Ved fravænding er det særligt vigtigt at have fokus på de mindste grise. De skal hjælpes rigtig godt i gang. Har man mulighed for at indrette en babystald, så har man muligheden for at tilføre grisen noget ekstra varme. De mindste grise, de har brug for en ekstra varmekilde, måske i form af varme rør eller varme lamper, til at holde deres kropstemperatur oppe. De skal nemlig bruge deres energi på at æde, så de kan vokse. Grise er et meget socialt dyr og vil rigtig gerne æde samtidig. Så ved de små grise her med fravænding, er det en rigtig god idé at stimulere deres foderoptag, så de kan æde samtidig, og gerne med opkvægt foder, som letter deres foderoptag, så de kan æde så meget som muligt og hurtigt komme i gang med os. Tildeler man opblødt foder i tro, skal man sikre sig, at grisen æder op relativt hurtigt. Max en halv time efter man har udfodret opblødt foder, skal grisen have et år. Opblødt foder, der er tilsat mælk, som står i længere tid, det bliver en god grund for bakterier og usundt for grisene at indtage.